Grønland er blevet ramt af en naturkatastrofe i Uummannaq-området. Rigtig mange familier har mistet deres livsgrundlag og lever i frygten for, hvornår en naturkatastrofe sker igen. Det her trækker dybe spor ud over hele den grønlandske befolkning, men det trækker også spor helt herned til Danmark, hvor jeg som grønlænder i Danmark føler mig dybt berørt på min landsmænds vegne. Men jeg ved også, at rigtig mange danskere føler med Grønland i den her sorgens tid og ønsker at hjælpe og støtte op og sende en varm hilsen. Så derfor har vi stiftet foreningen Fællesskab Forpligter, som er sådan et borger-til-borger-projekt, hvor vi giver hinanden håndslag på, at vi hjælper Grønland, uanset om vi hjælper med 20 kroner, 100 kroner eller 1000 kroner. Det er tanken og de varme tanker til Grønland, som tæller i det her. Vi har stiftet en Facebook-side, som hedder Fællesskab Forpligter, hvor man kan gå ind og skrive en lille hilsen, hvis man donerer en lille skilling til Grønland. Og vi bare siger rigtig mange tak for hjælpen og fordi I støtter op omkring det her projekt.